Rygning skal forbydes inden døre. Det foreslår Forebyggelseskommissionen i den rapport, der offentliggøres i dag. Det vil ramme de små værtshuse, som blandt andet lever højt på, at man må nyde en cigaret inden døre. Vi har lige offret ret mange penge på et udsoningsanlæg, og så dem, der ikke ryger, også skal holde ud at være her. Men nu kan man jo sige, at vi står her i togene, og altså man kan jo sagtens lukke røg alligevel. Den er her jo. Altså, kan man virkelig bare løse det med et udsoningsanlæg? Nej, det kan man ikke kun, men altså dem, der så ikke kan tåle røgen, der findes jo så steder, hvor man ikke må ryge. Så må de jo gå derhen. Og du har også et lokale inde ved siden af, må man ryge der også? Der må man også ryge, ja. Og folk er meget glade for det, og jeg tror, vi vil miste mange kunder. Hvor mange kunder har du som ryger? 80% af dem. Så det vil sige, at hvis det her det bliver forbudt, så risikerer du at miste mere end halvdelen af alle dine kunder, eller hvad? Ja, helt sikkert. Og hvad vil det betyde, at der så ikke kan være nogen kro i Valby længere, eller tror du ikke, at man kan rykke et andet sted hen? Jo, man kan da godt rykke et andet sted hen, men det bliver det jo ikke bedre af. Altså det får man jo ikke til at ryge af.